Hey, jamen hvad så YouTuber, velkommen tilbage til en lille live commentary her på kanalen, hvor vi i dag skal spille noget Black Ops 2. Vi spiller på banen hjemme, og vi joiner en lille smule sent, og vores hold de får tæv, de er bagud 8-0. Så vi skal simpelthen prøve at lave et comeback, hvis det kan lade sig gøre. Det ved jeg ikke helt om det kan, men jeg ved da, uanset hvad, give det et forsøg i hvert fald. Så det skal nok blive rigtig spændende det her. Jeg ved ikke helt om jeg har valgt den rigtige gun, det var faktisk et fejlklik det her. Jeg havde tænkt mig, at jeg ville prøve at spille lidt med Vector. Men det blev jo ikke rigtigt til noget, kan jeg se, fordi jeg desværre lige kom til at klikke forkert på klassen. Wow. Okay, det ser ud til at gå okay med den her. Vi kan også lige samle en MP7 op, hvis det er. Han spawner derinde, what the fuck. Jeg tror faktisk, at den her MP7 vil være bedre for os at spille med. Selvom det var lidt svært der på lang afstand. Men jeg håber da virkelig, at I vil nyde den her live commentary. Fordi jeg havde egentlig bare lyst til at spille Black Ops 2. Det er ikke altid, jeg lige har lyst til at spille Black Ops 2 for tiden. Det er jo også efterhånden et meget gammelt spil. Som jeg godt kan mærke, at jeg er ved at gå lidt død i. Især efter, at jeg prøvede at spille Black Ops 3 og sådan. Så ser jeg egentlig bare primært frem til Black Ops 3 nu. Og har egentlig glemt lidt Black Ops 2. Men det kan da være, at jeg pludselig får lyst til at spille det en hel masse igen. Det har jeg i hvert fald lige fået nu. Og det kan jo godt komme i perioder og sådan noget. Nu kommer de bagfra. Kan jeg så også lige en 100 kilo drone? Den gav ingen kills. What the fuck? Den synes jeg ellers altid plejer at give minimum et kill. Nå, den er stadigvæk i luften, kan jeg se nu. En hammer. Den spiller jeg godt nok aldrig med, den her gun. Man bevæger sig bare så langsomt med den. Det kunne da egentlig godt være, at jeg skulle prøve at lave en live commentary en dag med hammer eller en eller anden light machine gun. Fordi det er jo ikke særlig tit, at jeg spiller med dem. Wow, nej. Hvor er det dumt, jeg dør der. Det var, jeg fuckede fuldstændig op der, da jeg skulle prøve at lave en eller anden form for noget knife eller sådan noget. Jeg tror, jeg havde bedømt lidt forkert på afstandene. Jeg troede ikke, han var så langt fra mig. Jeg troede godt, jeg lige kunne knife ham. Jeg tror, der sidder en deroppe. Inde i det rum der. Ja, det gør der. Han er derovre nu. Skal lige samle den her op. Det er den samme gun, som vi havde. Heller bruge min egen, som har en silencer på. Blev vi da ikke set på minimappet i hvert fald. Du er sgu meget heldig. Den var lige over os, den lightning strike. Og blev vi lige reddet af, at der var tag over hovedet på os. Og nu er der lag herinde på serveren. Nej. Sidder han deroppe? Ja, det gør han. Okay, vi løber bare væk. Og nu ved jeg lige præcis, hvor enemiesene kommer fra. Og så dør jeg alligevel. Okay, ved du hvad? Vi prøver simpelthen at skifte gun nu til en Vector-class. Det tror jeg faktisk, det er meget sjældent, at gøre det i mine live commentaries. At jeg simpelthen skifter class midt i det hele. Nej, der var lagget ødelagde det for os. Men i hvert fald, jeg synes lige, at jeg vil prøve på at skifte class. Fordi det gik ikke lige så godt med den anden gun der. 8-4 score kører vi. Det er i hvert fald ikke min skyld, vi taber, fordi jeg har i hvert fald bidraget med dobbelt så mange kills, som jeg er død. Ikke fordi det er vanvittigt godt, men stadigvæk. Sådan. Ja, tak. Vi skulle bare spille med den her Vector lige fra starten af. Det går da meget bedre med den. Er du dum, mand. De får tæsk, de her. Men vi taber faktisk ret stort. De fører med 25 kills mere end os, har de. Det er alligevel lidt af et comeback, der skal til nu. Comeback, men vi prøver da. Selvfølgelig gør vi det. Vi skal altid prøve. Sådan der, nu har vi en UAV. Kan være, den kan hjælpe os lidt. Jeg tror, at det der skal til, for at vi kan lave et comeback, det må næsten være, at vi skal op. Hvordan skete det der? Det må næsten være, at vi skal op og have fat i en VSAT. Det var det, jeg prøvede at sige. Fordi det plejer ligesom lige at bidrage med lidt ekstra. Okay. Jeg er ikke så glad for situationen, som den ser ud lige nu. Jeg kan heller ikke helt finde ud af, om det er herinde, de gemmer sig. Op med sådan en 100 kilo drone. Den skulle meget gerne give os et kill. Det kan ikke passe, at vi bruger 200 kilo drones i samme game, som giver os 0 kills. Jeg synes faktisk, det har været et rimelig interessant gameplay. Jeg synes, vi har spillet udmærket faktisk. Så selvom vi ikke vinder, så synes jeg ikke, at det var helt forgæves det at spille. What the fuck? Min håndagælder fik et hitmarker på ham der. Det var sgu da helt åndssvagt. Men vi taber desværre ret stort i det her game. Nu
Det var måske egentlig lidt dårligt forsøg på comeback. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger comeback. Det hedder comeback. Nå, det var min ven det der. Eller min teammate hedder det. Ven hedder det vel egentlig ikke. Derop. Sådan der. Nu er der fandme visat. Okay, ved du hvad? Jeg tror sgu lige, at vi kører all in nu. På det her. Til sidst, inden enemiesne får de resterende kills, de mangler. Ja, det var rigtig dumt til gengæld. Det var rigtig dumt. Hvis jeg skal dø nu, jeg lader min teammate dræbe ham der. Og så prøver vi egentlig bare på at komme op i den anden ende af mappet, hvor min enemy show er. Ved jeg jo takket være min visat. Hvilket er rigtig dejligt. Nej, hvad var det? Var det en grenade launcher? Det var det fandme. Nej, hvor er det irriterende sådan noget, når man skal dø til en grenade launcher. Okay, vi er kommet tættere på det her comeback nu. Der begynder faktisk også at være lidt spænding omkring det. Det var sgu mere end jeg havde forventet. At der også simpelthen ville komme spænding. Oh my god, double kill, vi får det til sidst. Det skal eddermame gå stærkt nu. Jeg tror simpelthen ikke på comebacket nu. Eller jo, okay, det kan vi godt. Kun 7 kills. Vi skal bare ikke dø mere, og så skal vi bare rush ud i det hele nu. Og simpelthen bare få så mange kills vi kan. Ja, okay, det bliver rigtig svært. Det kan jeg godt se. Men lad os da give det et forsøg alligevel. Det ville være dumt ikke at gøre det. Sådan der, UAV. Hold da op, mand. Kan vi lave et comeback? Vi har faktisk indhentet dem en hel del. Min visa der hjalp godt nok meget. Bare skynd dig at kaste en 100 kilo drone ud. Det kan være, at den kan give os et af de afgørende kills. Et af de kills, der kommer til at afgøre det. Åh nej. Hvad er det her for en situation, jeg rundt mig ud i? What the fuck? Hvad sker der? Det er jo et fuldstændig vanvittigt game, det her. Det her, ikke også? Det vil altså være et rigtig vildt comeback. Det synes jeg faktisk, at det ville. Det er sådan en, hvor vi lige skulle give os selv et klap på skulderen. Der dør vi desværre. Jeg var virkelig nødt den der live kommentar, hvor vi får en 32-5 score. Det var faktisk et rigtig spændende gameplay, det her. Vi var så tæt på at lave comeback, men det blev desværre ikke til noget. Hvis du nød den her video, så husk nu at klikke like på den. Det vil betyde rigtig meget for mig. Og så ses vi forhåbentlig i næste video. Jeg håber virkelig, at du nød den her. Helt vildt ærgerligt, vi ikke fik lavet et comeback. Hej hej.